Hej, velkommen til den her video. Det er fordi, her er vores indgang, udgang og indgang. Som der, og så rundtur. Så skal vi starte herude på badeværelset. Det er vores badeværelse, som vores katte har ligget. Som de fanger nogle gange fisk. Og så er det gangen. Og så er det inde herinde. Og min storsøster chiller lidt. Ja, jeg venter på, at jeg er gang med at lave en YouTube-video. Så ja. Og så er det herinde, som vores lille Misha er. Misha! Så kan I se vores lille Misha. Og herinde er også mor og fars soveværelse. Som Daisy ligger. Ja, Daisy ligger. Så nu storsøster i gang med at lave sin YouTube-video. Så her er min værelse. Og den kan køre op, ned, op, ned, op, ned. Så er det her. Sådan der. Og så er det herinde. Som I kan se herinde. Ja, kuldekammeren. Og han er min storsøsters værelse. Så og det samme er det med mig. Vi går lige ud på gangen og snakker. Så. Fordi det samme med mig. Jeg kan heller ikke lave en YouTube-video. Fordi jeg går i skole. Jeg har en pjæl her. Men jeg prøver at huske at lave en video ude på sådan weekender og ferier og sådan nogle ting. Eller når vi er sammen med familien, når vi er ude i Legoland eller et eller andet sted. Så farvel og tak for den her video. Så mange tak. Og så vi ses.